Oh, action. God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen. Klokken er 6:15. Og det er ved at blive mørkt, og det kamera er ikke godt i mørk. Så ja, som nogle af jer har lagt mærke til i dag, så er... Ja, ved du hvad, jeg tror lige, jeg vil sådan lige gå væk fra vinduet her. Jeg står tit med mit kamera her. Du skal se, jeg har vinduet. Man kan faktisk godt se mig nede fra min baggård, og jeg har folk glor op. Jeg har unge, der står. Så jeg går lige herhen. Så faktisk som YouTuber skal man faktisk bo på anden sal eller højre, fordi i en første sals lejlighed kan man faktisk godt glo rimelig meget ind nede fra gaden af. Det er også lige meget. Det er ikke første gang, jeg optager en video her. Nej, det er det ikke. Men jeg har gjort ca. 2.700. Jeg har haft 3.600 et eller andet online. 3.600 videoer. Eller 3.660 har været online. Og der ligger cirka sådan 900 videoer online nu af mine mærkelige gamevideoer af forskellige kvalitet. Ja, det er gamevideoer, ikke særlig høj kvalitet. Og så ligger der fra mandag den 24. september, ligger der mine personlige vlog-videoer ligger online. Altså der er ikke taget noget af siden 23. september er der taget af. Men der er 2.700 private vlog-videoer, som er taget af. Og det har jeg simpelthen gjort for at få lidt ro om min Monko TV YouTube-kanal. Og få lidt ro om min person, fordi mit antal views, min antal visninger er bare stedet og stedet og stedet sted hele tiden. Og nu er godt klar over, at det går ud på YouTube, går simpelthen ud på at få så mange visninger som muligt. Det er jeg så godt klar over, men det synes jeg faktisk ikke, jeg sådan havde lyst til. Fordi mange af de der 2.000, mange tusind videoer, jeg har optaget, er jo optaget før. Ja, det der optaget før oktober 2017, for et år siden, havde jeg jo kun 100 subscriber, og det, jeg har brugt YouTube optaget videoer med dagligdagen til en eller anden form for snakketerapi selv. Jeg har jo gået og delt mine tanker til ingenting, ligesom jeg bruger min Twitter. Ligesom jeg kan finde på at skrive. Jeg har også skrevet mange private ting på mit Twitter for mange år siden, når man sidder alene måned efter måned, så sidder man og skriver nogle ting. Jamen, de ting, jeg har skrevet på min Twitter, det er jo heller ikke ting, der er skrevet, så det skal offentliggøres til tusindvis af mennesker, eller 10.000 af mennesker. Men det kan det jo blive, og der findes også folk, der ikke ved en det godt, som sidder og undersøger ens ting, hvad man nu har skrevet gennem tiden og ved ens videoer. Og klipper de dårligste ting ud fra, man har sagt, og de dårligste ting. Men det er ikke derfor, de har taget af, men jeg har simpelthen gjort det for at få lidt ro, fordi jeg gider simpelthen. Jeg har haft to gange nu i dag unge. Jeg har haft nogen, der ringede på i dag også og stået og grinede fjol. Det er altså simpelthen teenage-drenge på 12, 13, 14, 15 år. Det er dem, der er storforbrugere af YouTube. Ja, jeg har ikke sådan lige en plan at være en YouTube-stjerne blandt 13, 14, 15 år i teenage-drenge i Danmark og skal have flere hundrede drenge kommer her og være frække og råbe. Og gå og råbe Monko TV og Monko, Monko. Ja, det ved man jo godt. Hvis man kommer og opsøger en YouTuber privat og står og skriger Monko nede fra gaden, så er man altså ikke her, fordi man synes, det er rart og for at være rart. Så er man faktisk her bare for at lave uro og ballade. Og man kan også ringe på min dør. Ja, for at stå og bede og få et eller andet selfie, som man kan vise til sine venner. Se ham idioten John der. Så dem, der kommer her, er jo ikke fordi, det er sådan nogle mennesker, der er ved en det godt. Så jeg vil godt have lidt ro om min person. Og jeg har ikke tænkt mig at blive sådan en mega YouTube-stjerne blandt teenage-drenge i Danmark. Så jeg kan gå på gaden i fred nogen som helst steder i Danmark, uden der går
alle mulige mærkelige teenage-drenge går og råber Mongo eller Mongo TV. Ja, jeg har simpelthen taget 2.000, fordi for det første, fleste bruger YouTube er jo meget unge. Jeg har jo hverken egen bolig, eller har et hjem, eller... Ja, I kan ikke engang låne nogle penge online, fordi de fleste er ikke 18 år gamle, så... Mange af de ting, jeg har snakket om i min private videoer, har ikke rigtig noget at gøre med, teenage-drengens liv, fordi jeg er et helt andet sted i mit liv. Jeg er over 50 år, jeg har mit eget hjem. Jeg har en egen indkomst, jeg har en husleje, jeg har elregning, og ja, jeg skal handle penge til mad, jeg skal købe mælk, og jeg skal lave mad, jeg skal gøre rent. Jeg bor ikke hjemme hos min mor, og som de fleste, der har YouTube, bor hjemme hos deres mor og far. Så ja, mit liv er, så synes jeg, mange af de teenage-drenge der, jeg synes, I skulle følge Fute og Jack Styles og alle mulige andre. Der kommer en masse nye unge på YouTube, som der bliver rigtig glade for, at I følger dem. Og så kan I jo skrive til dem, og I kan tage ud og ringe på deres dør i stedet for min. Så jeg tager ud og gør det. Ja, men det er sådan mere for... nej, spørg til side. Det er helt fint, at der har været så mange unge børn. Jeg har selvfølgelig været velkommen til at følge. Jeg kan godt forstå, at for unge og børn, det var sjovt at se. Der er ikke så mange voksne mænd på YouTube som mig, som laver sådan noget vlog-video. Det er der nok ikke, så jeg kan godt se, at det har været sjovt for dem her. Så det her, jeg har lavet her. Og action! Kan jeg godt se, at det er sjovt. Men det bliver så lige pludselig, bliver det så bare ikke sådan sjovt mere for mig. Nå, ja, det er altså ikke kun på grund af chikane og ting, jeg gør det her. Jeg har taget så mange private videoer af. Jamen, det er simpelthen for at få min antal visninger drastisk ned. Jeg har ikke lyst til at blive vist 20.000 gange om dagen. Eller 50. Ikke de der videoer, der ligger nu. Ikke mine mærkelige personlige vlog-videoer. Det, så skulle det være optaget anderledes, så skulle jeg have haft et andet liv. Fordi mit liv har jo været mere eller mindre krise. Ja, i mange år på grund af alle mine online-lån og alle mulige ting. Så jeg har jo ikke haft et normalt liv det sidste mange år. Har jeg jo kæmpet med at betale afdrag på en online-lån, og jeg har ikke rejst, og jeg har ikke oplevet noget, og der er ikke sådan sket sådan. Og det har jo påvirket mit liv sygt meget. Jeg har jo snakket sygt meget om min online-lån, og hvordan jeg kæmper med at betale og hver måned. Og ja, det synes jeg ikke, det er ikke særlig relevant sådan noget for meget unge, der bruger YouTube. Det er ikke rigtig noget, de kan sætte sig ind i sådan rigtigt. Fordi de er jo først flest, der er jo engang 18 år gamle på YouTube. Og det er jo nogle helt andre ting. Så måske er det også optaget mange af de private videoer, jeg har haft. Jeg er optaget lang tid før jeg blev kendt. Og jeg havde aldrig så nogensinde planlagt, at det skulle blive set så flere hundrede tusinde eller flere millioner. Det har jo aldrig været min tanke, at jeg har været rundt med mit kamera her i lejligheden. Eller jeg har gået ture rundt her i området, og jeg har gået og snakket om alle mulige sådan ting. Jeg bor som sagt alene, jeg har ikke nogen familie, jeg har ikke nogen børn, så jeg har heller ikke nogen hund, som jeg kan gå og snakke med, eller potteplanter. Så jeg har også brugt mit kamera sådan lige til at gå og hygge snak nu. Ja, som jeg gør nu. Nej, det er faktisk ikke sådan særlig hyggeligt, men jeg har så simpelthen gjort det, simpelthen fordi jeg får lidt ro. Og mit Mongo TV er ikke ved at lukke på nogen som helst måde. Der ligger stadig snart 1000 videoer online, og der kommer også en video i morgen, og der kommer en på mandag. Men jeg har et pause for de der personlige, hvor jeg bare optager helt vildt løs og snakker og snakker om alt muligt privat. Det har jeg. Ja, ved du hvad? Nu synes jeg, jeg har sagt det hele, så nej, Mongo TV er ikke lukket, men 2.700 videoer af min personlige vægt, de er altså lige gjort private for nu. Ja, det er simpelthen for at få lidt ro på, fordi jeg har ikke lyst til, at det skal blive vist flere millioner gange. Ikke dem, der ligger der nu, så skal der være nogle andre nogen. Ja, nu vil jeg kort.